Lucifer vil lege. Det glæder ikke bare. Han plager og tryller det elskelige skarn. Så jeg gør, som jeg plejer, og smiler, mens jeg siger. Så er det altså sidste gang. Og så er det dig, der giver. Dommedag, dommedag, tomme lommedag, fod for øjet dag, pæn i tøjet dag, grædet dag, lidet dag, kede sig lidt på hinanden dag. Krassedag, kyssedag, tyse og mysedag, kæledag, klammedag, uforsigtigt varmedag, luderdag, tuderdag, bare lige bare i dag. Nå. Så kom dagen alligevel til sin slutning. Er alle de blade, træerne er smidt væk? Er der to, der ikke er mugne, men helt stive? Og vi ligger tæt.